Halløj, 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 halløj. Og velkommen til. Jeg skal lige have min stol over. Jeg hedder Pia, og jeg er Palscrap. I dag vil jeg gerne vise, hvordan man laver det her tag her. Det tag har jeg fået af en engel, jeg har. Hun hedder Tina. Så jeg vil da helt gerne vise, hvad det er, jeg har fået ud af nogle af de tags, jeg har fået af hende. Og det vil jeg gerne prøve at lave. Det tag her. Det jeg har gjort her, det er, at jeg har brugt den her lim her, skal I se. Glossy Essence på den her. Men jeg tænker, at vi skal prøve en anden teknik. Så vi laver noget heat embossing. Og der har jeg valgt den her, der hedder Wow Embossing Pulver. Det hedder Clear Gloss Superfine. Men det kommer vi hen til, når vi kommer lidt tættere på. Jeg skal lige have sat alting over her, så vi er klar. Sådan der. Så. Og vi skal lige se, om vi har filmen med her. Sådan. Der hvor det kører. Så. Nå. Det jeg starter med, det er, at jeg laver lige de her, sommerfuglene. Så lægger jeg lige den her ud til siden her. Sådan der. Så har jeg taget et ganske almindeligt stempelpapir. Sådan noget blankt noget. Jeg har en klods, og den her den er for Papermania. Den er jeg ret glad for. Den er delt op i størrelse også. Det er faktisk ret fedt. Og med tommer og centimeter. Den er jeg ret glad for. Og så skal man bare huske at have den helt glatte side opad. Vi skal så finde en sommerfugl eller to, vi gerne vil have på. Nu er det der nogle ret store nogen. Jeg tænker måske, vi skal tage tre mindre. Nogenlunde i samme person, tænker jeg. Der kan sidde en der. En mindre en her. Og lad os se. Skal vi tage den her? Nej, ikke den der. Det passer ikke helt der, synes jeg ikke. Den her måske. Skal man have den her i stedet for heroppe? Nej, det vil jeg gerne have. Det er ikke nemt. Men okay, vi skærer det jo af. Sådan der, tror jeg, nemmere det bliver. Vi vil have den her. Det er lige meget, hvordan de ligger. Fordi de skal jo skæres ud alligevel. Sådan der. Det bliver sådan. Den lægger vi lige væk her. Vi har jo dem her. Kan det være, at vi skal finde dem, der passer til her? Ej, ved du hvad? Vi laver først lige arbejdet her med det her. Så det vi gør, det er, at vi tager den her. Så kan vi gøre det på alle tre på en gang. Ta-ta-da! Vi gør sådan der. Vi skal lige have et stykke papir til at lægge på bagsiden. Til at tage noget af det der pulver der. Sådan der. Sådan der. Og vi har den sorte ink herovre. Og jeg tager... Der var jeg ved at køre mig selv ned her. Vi lægger lige den her ud, fordi den skal vi bruge. Sådan der. Jeg tager Akavel. Fordi at den ved jeg, at den er en lille smule våd til, at man kan nå at proppe embossingpulver på. Og så til at lime. Og hvis man nu ikke har noget sort embossingpulver, så kan man gøre det på den her måde her. Hvis man så har noget, der er gennemsigtigt. Eller transparent, eller hvad det hedder. Godt med sværte på, sørg for, at den er godt våd. Og så skynder du dig at putte låg på her.
fordi jeg så et finger, tror jeg. Og så lægger vi den her over på. Kan vi lige se. Jeg undskylder lige, hvis jeg kommer for meget ind på skærmen her. Sådan der. Vi maser. Jeg lige ligge et øjeblik. Så har vi det her for Wow Clear Glass Super Fine, og den hedder WA01 SFL. Sådan der. Ej, den blev ikke så god nede forneden. Nå, ved du hvad, vi skal jo også lige hurtigt klippe den her i. Så nu også vi bare med de to andre. Det er okay. Så tager vi den her. Hopper på, at vi kan få det ned i bøtten med det samme. Og nu glemte jeg at proppe det der lugtepulver på. Sådan også om. Sådan der. Det her. Og den her bøtte, den er over for Rema. Rema. Den hedder Siesta eller Fiesta eller sådan noget. Næst sidst tema. Der er slet ikke noget i stil med. Nå, der er den her. Jeg lægger lige den her væk. Så tager lige min pincet. Lægger med dem her. Bryt. Og så tager jeg min varmestol og varmer. Jeg varmer lige uden på mit ben først. Eller på mit ben havde det. Så jeg kan mærke, at nu er det med at være varm. Det er det nu. Så kører jeg ind på her. Så skal I bare se her. Jeg ved ikke, om I kan se det, når det begynder at smelte. Sådan der. Prøv så at se her. Lægger den så som en glans henover. Lufter vi den lige, så vi er sikre på, at den er helt tør. Så jeg ikke sætter fingeren på, og så får jeg det ret varm. Og så ser I her, hvor flotte de er. Super, super flotte. Jeg har gjort samme teknik på nogle roser på et tidspunkt. Også på Tim Holst. Det er den der, hvor damen er på. Jeg tænker, vi måske kan fange de her to her. Og så måske lave det på bagsiden her. Lad os lige prøve, og se om vi kan få det pænt. Trykker jeg godt ned her. Sådan der. Puh, jeg har varmt i dag. Totalt lummert. Sådan der. Presser vi lige ned, ja. Kan vi lige have den her imens. Det tror jeg ikke blev godt, det der. Jo, det blev det. Sådan der. Så tager vi den her. Og der behøver vi ikke have noget papir ind under. Så endelig for at få det overskydende væk, så det ikke sætter sig i klumper alle steder. Det er ikke så godt. Sådan der, væk med den der. Vi lige skal tænde den her, den skal vi bruge mere. Åh, oh, kom min hund. Hold lige så hus. Hej skat. Nå, så skal vi lige smelte den her. Ho, ho, ho. Min pose lå for tæt på min varmepistol. Det skal man lige passe på med. Fordi at, nu har jeg da fået plastik her ind på. Det skal man ikke gøre. Pas på med det. Men jeg kan godt lige advare imod. Vi varmer lige op igen her. Sådan der. Jeg ved ikke, om vi kan se det derfra. Så det begynder at smelte. Det ser så fedt ud. Hvad så? Jeg skal se på min skærm her, om jeg kan se det, når det smelter. Jo jo, så kan I også se det. Hvis jeg kan se det, så kan I også se det. Nå. Skal vi lige have skåret de der. Jeg skal lige passe på med den der varmepistol der. Jeg skal
lige have skåret ud, så lad os se, om vi kan finde dem her. Og det er så irriterende, fordi når man bruger de her, så får man skåret de der dimser af der. Så dem skal vi lige huske at klippe med bagefter. Er der et nummer på dem her, så man kan se, hvad det nummer er? Nej. Nå, det er bare med at prøve sig frem. Måske den her skal være her. Ej, det var også for stor. Det er ikke den. Vi må lige have en masse ud her. Den her tror jeg passer herover til. Ja, den passer der til. Så skynder vi os at køre den igennem. Nu har jeg ikke noget tape liggende herovre. Ej, det var ikke godt. Så rykker den lige. Det er typisk. Igen. Nu tror jeg, den er ikke der. Vi prøver. Skynd os. Vi spænder lige den her først. Og lige min kaffe her. Ja. Wow, se lige her, hva? Der er ikke et øje, der er tørt her. Gemmer vi den der, for det er sikkert skyld, hvis der vi skal bruge den. Nå, det er den, der kan vi godt gemme den væk. Den her, er det en af dem? Nej, det var de i hvert fald ikke. Den her tror jeg faktisk er her. Oh. Nej, det var det i hvert fald heller ikke. Skal det kun være den her. Yes. Jeg klipper den lige ud her, hvis man kan komme til. Under at klippe i den anden. Skynder vi os lige hurtigt at sætte den på her. Og sørge for, at den ligger helt lige. Ej, så rykker den sig. Pia, du skal lære at have masse tape liggende. Ja. Sådan der. Og se her. Wow. Så har vi to smukke. Det er ikke den. Det skulle være en stor en. Hvor er den her så? Yes, baby. Det er den her. Spænder den lige om. For vi skærer den på samme side hele tiden. Ej, så ryggen så. Kom nu, lille ven. Tålmodighed har jeg intet af. Så det er reparerende, at jeg kan sidde og lave alt det her. Sådan der, vi prøver igen. Yes. Og den sidste er her. Ej, se, den havde rykket sig for meget. Øv. Kanten sidder der. Øv. Og der er også lidt derpå. Ved du hvad? Pyt, vi gør noget andet. Skal I bare se her. Prøv lige det her lidt der. Så kan vi lige op her. Prøv den der. Så den der. Med den der. Lægger min hund derovre, kan jeg ikke have alle tingene over på min stol. Nå. Vi skal også lige have den her, fordi vi skal også lige have ryddet dem der af. Jeg tager lige en vådservitut. Lægger lige den her. Jeg har en vådservitut lige her. Må vi se, om vi kan få det af. Men de skal snart renses, kan I se. Jeg elsker jo bare min sommerfugl.
jeg ikke det helt rent nu. Det gør heller ikke så meget. Som Jim Holtz plejer at sige, det er, det gør ikke noget, man kan se, at de bliver brugt. Men man skal jo selvfølgelig også sørge for at holde sine ting rene. Sådan der. Så er det efter med klod her. Sådan en fiberklod. Sådan der. Så er den klar til næste etape. Sådan. Jeg tror lige, jeg skal have en tår af den der kaffe derinde. Det er jo ud over det hele. Sådan. Så tror jeg faktisk ikke, vi skal bruge den her mere. Sætter den lige væk, hvis man kan. Der er den der. Pyt, vi har stadig plads. Så kan vi lige have den her om på den her side her. Så falder den sgu ikke vejen. Nå, så skal I bare se her. Hvis det er, man har det der uheld der. Så tager man så sin archival ink, og så tager man så en blending tool, hvis man har lyst til det, eller en større en, eller den for Novo af, eller den her fingerdut. Så trykker man bare lige ned her. Så skal jeg bare se. Så ser man det ikke smart. Sådan der. Så tror man bare, det skal være sådan. Og så bagefter, så tager vi så lige den brune for at give den en nuance indeni. Det smager smart. I stedet for at gøre sin plade beskidt hele tiden, så er det meget nemmere lige at bruge sådan en der. Eller hvis man har en mindre plade. Eller papir, eller hvad man har lyst til at bruge. Jeg ved ikke engang, om min plade sidder lige. Gør den ikke engang. Det er så meget. Sådan der, tror jeg. Og vi tager også lige den sidste her. Så må jeg lægge hånden op i den. Og sådan nogle sorte fingre, se. Nu kunne jeg mærke det før, nemlig. Så sætter vi den her herover. Just in case, jeg skal bruge det igen. Og det skal jeg jo nok snart. Det er det der kalde der. Det er altså virkelig noget, der sitter først. Kan I se? Nå, pyt. Så tager vi den her, og så tager vi, jeg tror faktisk, vi tager den lyse af dem. Så jeg har sådan en fin æske her fra Netto af, hvor det var, der var et låg på, det her pillet af, og så har jeg bare bukket dem derind. Men jeg tror, vi tager den der Antique Linen. Og jeg tror lige, vi bruger bare den her fra Novo. Og lige den her om her. Sådan der. Hvad er der, tykker? Det er lige min kat, der ser løbe. Bare så løjer. Så svært er bare hen over det hele her. Og hvis man vil have det lidt mørkere indeni, eller udenpå, så giver man det bare lige med en anden farve. Der. Så har vi det fineste butterflies her. Det er bare se. Se. Oh. Men det var så ikke det, vi har gjort på de andre. De andre, det var så også Tim Holtz. Det var den, hvor der er et sæt, hvor man har, at den skærer den sådan derud, og man skærer hele bagsiden ud her. Jeg tænkte, vi må prøve at lave det lidt anderledes, vi kan jo ikke lave det helt ens, jo, vel? Vi smider bare dem der, det er lige meget. Nå, det var den der antiklænde. Den
gemmer vi lige der. Og så har vi lige en våddelig, og vi tørrer vores plade her. Og lige tørre den efter. Sådan her. Nu skal vi ikke høre gang i selve baggrunden på tagget her. Hvis vi lægger den her, og så den der, så tror jeg godt, I kan se det hele. Og I kan se, den har den der antik linen farve der i forvejen. Men jeg kan godt lide, at man lige tager den en ekstra gang, bare for lige at give den lidt mere sådan nuance i det. Så det starter jeg lige med at gøre. Så lige stille og roligt i kanterne kun. Og det gør ikke noget, det kommer også lige en lille smule ind også. Vi kan faktisk godt køre det sådan, så det ligner bare sådan en lysning, vi har. Det skal man passe på med. Begynder papiret først at trække op i sig, så bliver den det ved, og så får man sådan nogle grimme kanter. Så man skal endelig huske at strække det ordentligt ud. Så tager vi bare lige resten af svampen her. Sådan. Så skal vi ikke bruge den mere. Sådan der. Og så tror jeg, at vi tager alt det mere op her. Hvad der sand skal vi bruge? Vi skal ikke bruge den, og vi skal ikke bruge den, og vi skal ikke bruge den. Så vi tager en Valor Stain og en Garlic Tricks. Så tager vi de to. Hov. Hvor kom den fra? Åh, oh, dirty dye. Sådan der. Det er den her, jeg skal bruge. Sådan der. Så. Vi tager vandrestagen til at starte med her. Og så finder vi lige et stempel her. Det er, jeg har kun brugt Tim Holst stempler og ting og noget her. Jeg ved ikke, om den der er på Tim Holst også. Jeg ved det faktisk ikke. Men jeg har i hvert fald fået den af Tina, min søde engel. Vi skal lige have noget baggrund med det her på. Vi skal også, ja, vi skal bruge dem alle sammen derpå. Så det vi gør, det er, at vi tager den her på pladen. Herpå. Hvis den ikke vil sidde, så kan man lige tage sin vådserviet her. Lige gør den våd bagpå. Og så lige tryk ned. Og tryk. Så sidder den fast. Og det er, vi lige skal tage det her af. Sådan der. Så tager vi lige efter. Sådan. Og så tager vi det på pladen her. Og så trykker vi bare. Og mens vi gør det, kan vi jo lige tage en tår af kaffen jo. Kan jeg lige sætte den her herover. Den ikke vælter ned. Så tror jeg, den er fået over det hele. Så starter vi herovre i siden. Så leger vi det som muligt. Nu trykker jeg godt ned. Og løfter. Upti! Vi gør det igen. Vi lige have bunden her også. Gør jeg bare her. Får vi ned på pladen, det gør ikke så meget. Og så tager vi lige herover. Sådan der. Og så tager vi lige den der. Sådan. Sådan så der er noget ud over det hele her.
Vi lægger dem lige til side her, og lige gør vores ting rent her. Sådan der. Det kan jeg godt lide, man lige gør det rent. Sådan der. Nogle gange, når jeg har meget travlt, så hænder det også bare med, at jeg bare lægger det til side, og så må jeg gøre det, når jeg er færdig med filmen. Men i dag tænker jeg bare, at det skulle bare være sådan noget hygge noget. Nu har jeg lavet 2 kaffepausefilm. Den ene var lidt forlænget. Og vi skal lige huske at proppe den her dut på her. Og så propper altid den her ovenpå, så I ved, at det er den, der hører til der. Sådan der. Det er nu den våd her. Så tager vi en lille i dag her. Og så kan vi proppe den på der. Sådan der. Så tager vi den næste. Vi skal lige have tørret det her. Men som sagt, så har jeg siddet og lavet nogle kaffepausefilmen. Og det er så hyggeligt. Og så synes jeg lige, der var lige overskud til lige at lave det her tag her. Så tænkte jeg, ja, så kan jeg lige så godt gøre det nu. Vi vender det lige om. Og sætter, der er noget kondens nedunder. Får den på sin egen person igen. Sådan der. Og skal lige passe på, at jeg ikke lægger noget plastik dernede. Så vil jeg lige vende den anden vej. Sådan der. Så det er tørt. Så kunne man vælge at proppe glaze på. Chipotle glaze. Men i det, at vi skal have meget mere på endnu, så venter vi. Vi skal bare huske hver eneste gang, at vi skal tørre det. Det glemte jeg lige før, da det var, at vi brugte antiglinden på. Der skulle vi også lige have tørt, eller varmet det, tørret det, hedder det. Det er noget, man skal huske. Men det er sådan nogle bagateller. Nå, så tager jeg en grå en. Den der hedder Hickory Smoke. Sådan der. Og der tager jeg en blomst. Eller, nej. Jeg tror lige, vi tager de her for at lave det lidt anderledes. Så tager vi den grå her. Man kan også gøre sådan her, hvis man vil det. Når man har gjort det, skal man bare lige huske at gøre sådan bagefter. Vi prøver. Så sætter vi den herover. Fik jeg nok tværet det ud. Vi prøver. Nej. Skal vi prøve at se, om vi kan få resten ned her. Eller om alle sammen sidder der. Jeg undskylder, at der går noget lys ned, men jeg kan desværre ikke trække noget for dig op. Hvor det med kameraet sidder oppe på selve vinduet. Det bliver meget fint. Så skal vi have tørret pladen af her. Lægge lige den til side igen. Sådan her. Så lægger vi den her væk. Den skal vi ikke bruge mere nu. Jeg skal have den sorte her. Det er ikke nemt. Nå. Ja. Men det er ikke sikkert, at I kommer til at se de der kaffepausefilm i rækkefølge af i forhold til den her. Det må jeg lige kigge på bagefter, hvordan jeg lægger dem op. Sådan der. Så det er ikke helt ens, fordi jeg har brugt mørkebrun herude til sommerfuglene. Og så har jeg brugt rå sværte der, men nu laver jeg lidt om på det. Vi tørrer lige.
trætter rundt. Sådan her, så de kan køle ned igen. Det er så ekstremt varmt. Sådan der. Hvis ikke det er ordentligt tørt. Det bliver lige at tørne. Jeg skal nu gøre sådan her, vil det hjælpe sig. Det hjælper lidt, kan jeg se. Jeg kan også lige give mig selv noget luft. Det er så varmt herovre. Det er helt vildt. Nå. Vi tager noget gather tricks. Og kører på kanterne. Så flot. Helt syg den her. Og jeg har også lige lavet ATC i de her farver her. Eller nuancehalløj her, der er her. Og så kører jeg lige hen over sommerfuglene også. Bare lige for at få dem til at træde lidt mere i baggrunden. Og så kører vi det bare stille og roligt ind mod midten her. Men ikke helt den. Der skal være den der lyse inden i. Inde i midten. Men sådan så vi har i nuancer sådan her. Og det bliver meget flot. Super flot. Nå. Så skal vi have blomsterne. Og der skal vi bruge den sorte. Vi tager lige hurtigt af her. Sådan der. Og så skal vi lægge skygger i blomsten. Og det skal jeg vise, hvordan man gør det. Det er alligevel, jeg tror sgu vi bruger den her kabellink, så er vi sikre på, at det sitter fast. Sådan der. Det vil det derude. Og den her, den hed CMS 106. Det vil jeg gerne. Så prøver vi den her. Og kan vi lige se, hvorfor en vi vil have den her gang. Skal vi tage den her, eller skal vi tage den her? Jeg tror, vi tager den her. Og den lille her. Det er også det samme, vi har gjort, kan jeg se. Sådan der. Vender vi den om. Og putter dem på. Sådan. Lige den der noget. Virkelig vigtigt, at I sørger for, at der er ink på hele blomsten, eller på begge blomster. Og så lægger vi her. Sådan der. Og så trykker vi bare ned. Og løfter op. Og så tager vi den lige en tand ned. Og lidt til siden. Og så trykker vi ned igen. Og så løjer. Så der kommer skygge. Man kunne også bare lige gøre sådan her. En ekstra gang. Hvis man har lyst til det. Vi giver det lige en gang til. Men så ikke hernede. Men op for oven. Og der skulle vi måske ikke have den lille der på den side der. Nej. Skulle jeg have haft den på den anden side. Sådan der, sådan der. Så vi har dem her. Og hvad var jeg fjerner den helt. Så lægger vi den her ud til. Sådan der.
løfter op, tager lidt ned og hen. Sådan der. Så har vi sådan ligesom en skygge på. Vi kan så vælge at tage den lille på også her. Den kan vi tage hernede. Sådan der. Og samme side, sådan der. Så kan vi lige have taget det her af. Efter her. Forfærdeligt lød. Jeg beklager. Hvad har varmt. Jeg sidder lige og får mig en ordentlig hedetur. Det er ikke sådan, at det er. Men også ved at gå i overgang samtidig med, at det er hot udenfor og det hele. Jeg tør den lige for en sikkerheds skyld, så er vi sikre på, at kabelinken også er helt tør. Så endnu ligner papiret som om, at det er lavet sådan på den måde der. Åh, jeg skal lige lukke. Jeg skal lige lukke mig her. Hui. Sådan der. Og så se her. Super fint. Og ikke noget på den anden side. Men det skal vi selvfølgelig også lige have gjort. Nu vil jeg ikke vise den side, fordi der har skrevet noget på. Sådan der. Vi vender den om, så tager vi bare noget Valorant stain. Det var bare fordi det var tættest på. Ikke en dyt andet. Og så kan man lige skrive en hilsen om på bagsiden her, hvis man har lyst til det. Og så skal vi bare have vores sommerfugle på. Og har fundet lidt bånd, vi kan putte på. Jeg tænker måske, at vi kan bare putte noget hvidt noget på, men lad os lige prøve at kigge. Og så har jeg fundet de her fra Martha Stewart. De der bling bling noget her. Nej, Heidi Swap var det. Heidi Swap, undskyld. De her. De var med som en add-on til en måneskit på Picturing the World på et tidspunkt. Og så købte jeg dem en... Jeg synes aldrig, at jeg skulle bruge dem til mit kit. Ja, sådan er det jo. Sådan er det bare. Skidt pyt. Man kan ikke vinde den altid. Men okay, så kan man så vente den om at sige, så havde jeg det jo ikke til nu. Smad og smart. Sådan der. Så putter vi lige dem her på. Og i stedet for at sidde og mase med den der for op og ud og hele tiden, så laver jeg bare hul ud i siden her. Og så tager jeg ud her. Jeg tager lige min pincet her. Den er lidt svær at få af, nemlig. Det var lige min mand, der skrev på Messenger. Sådan der. Ej, nu blev den godt nok skæv. Han er jo på arbejde i dag, selvom det er helligdag. Det er så hyggeligt. Jo, man kunne godt få den af med neglene også. Jeg lægger den også lige ind på den anden side. Ja. Bare nogenlunde i midten. Sådan der. Og så er den lige til at putte den igen. Uden man skal sidde og okse og bokse med tingene. Sådan der. Jeg må selvfølgelig bare sørge for, at den sidder med den. Og
Og så har vi vores sommerfugl, som vi lige bukker herind på midten. Og så skal vi have den, nej, vi tager bare den her. Vi skal have den sådan, så den buer lidt, så vi tager enden hernede. Vi gør sådan her, også hernede. Sådan, sådan. Se, gør sådan den herop. Så man ikke et øje, der er tørt her. Sådan der. Men det er en super fed detalje med at bruge først i den sorte til lige at tage kanterne. Og så tage antiglinden og putte den i. Og især når nu det er også antiglinding, vi har på, på kortet. Det bliver til at sidde ordentligt. Sådan der. Vi kan have den, vi vipper. Det vil jeg helst gerne sidde rigtigt jo. Sådan der. Jeg fjerner lige den her. Og den her. Har hot. Jeg skal lige have en tår med kaffe her igen. Og så kan vi vælge at putte lyserød på. Åh, vi skal da lige limpe den på. Lige med, vi kun ind i midten her. Man kan også have proppet nogle små klister på. For at holde på vingerne, men det kan jeg ikke lide. Jeg vil gerne have dem sådan her. Sådan der. Så man tager den ind i. Hvem skal man ud i? Vi tager den ind i. Ej, så finder den samme vej. Vi vender den om. Ja, det var bare siden. Og den anden sommerfugl, som der ikke fik nok sværte. Sådan der. Sådan der. Se, så blev den fin. En del mørkere end den anden her. Men det gør ikke noget. Overhovedet ikke. Jeg har noget sådan noget her. Hvad hedder det? Det hedder blonde. Jeg tænker, vi kan bruge. Vi kan nemlig klippe den over. Lad mig lige se. Vi skal bruge cirka sådan her. Sådan der. Og så skal vi klippe den ind i midten her. Det gør jeg stort set altid med dem her. Man kunne også vælge at lige bruge dem mod siderne på sit, sit tag her. Og det kan man klippe nogen over. Der. Og det ville jo også være ekstremt flot, hvis man har lyst til det. Men det gider vi ikke. Og så lægger man bare sammen her, sådan her. Så de har buer på begge sider. Og så kører vi den igennem her. Og det må godt komme igennem, og så sørger jeg for, at, nej, se her, den fik reddet den der af, det var ikke så godt. Kan du lige komme ned på plads her? Nej, den bliver jeg altså nødt til lige at tage igennem her, igen. Kan du lige komme ned på plads her, bare lille ven? Sådan der, det har jeg ikke fået trykket ordentligt på dem, eller hvad? Det har jeg sgu nok ikke. Nå, vi lægger dem lige sammen igen. Sådan der. Så man har buer på begge sider. Og så folder vi den lidt, og folder lidt, og folder lidt. Og kører igennem. Kører den anden vej fra. Sådan der. Og så skal man bare sørge for, at man har de der buer på hver sin side. Så nu er den vendt om igen. Nej, det er den her, der er vendt om.
Sådan der. Bur der, bur der. Og så kører vi dem opad. Sådan der. Kører den her opad. Så ja. Ja, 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 ja. Der. Og her. Sådan der. Så. Og så skal vi bare lige have bundet dem sammen. Bare sådan noget snor her. Vi kan altid rette dem til bagefter. Og. Sådan der. Så. Og så kan man så bøjne en lille sløjfe her. Ens finger altså ved det. Kan lige passe på. Ja. Så har vi også en lille sløjfe på. Det har jeg ikke puttet på den anden, men der har bare været et ekstra bånd på. Og så har vi de her fine nogen her. Ta-da! Så har vi sådan for dig en firebenet nede bag ved mig her. Så fik vi lige en tag mere. Nu skal lige se, hvordan det ser ud, når vi tager dem op her. Så. Ja. Og lige nuller du der. Så, det blev flot. Super, super flot. Det var det for i dag. Hvis I har spørgsmål, så skriv enten i kommentar, eller fang mig ind på Facebook. Og på Facebook, der hedder jeg Pia Annelise Hansen. Og ellers så kan I skrive ned i kommentar hernede. Og hvis I nu ikke følger mig allerede, så kan I gå ned her. Kan I se dyt dernede. Der står der abonner. Der kan I trykke. Og så kan I trykke på klokken ved siden af, fordi så får I så også besked, når det er lægger op. Og det kunne være lidt hyggeligt. Men ja, have en dejlig dag, og vi ses derude. Hej hej!